er sikker på, at man kan gøre det, og så vokser ud igen. Christian, du fik det. Selvfølgelig vokser det ud, seriøst. Og så tværdet ud på hovedet af ham. Skal bare... Kommer til skud på hovedet af ham. Det skal du selv gøre. Nej, det er svært. Seriøst, nu forsøger at gøre det. Du seriøst. Du gør det. Okay, gå væk. Du er ude af service. Du må have en blod ude af service. Det er det klogt, at der snart af. Ja. Jeg fik den samme mail, som ham der med René fik. Hvad fik du? Det er vildt shit lort. Jeg synes, vi skal det får vi. Så kan du også sige, at det er dig, der har lavet hele mit hår. Og det har godt det der spørgsmål. Tak! Som badehæld. Nej, i øret. Hvorfor i øret? Hvorfor jo? Hvorfor i øret? Det var da godt. Hvorfor skal den der nakken ham? Hans hår var så ikke noget Jeg kan bare godt lide det. Jeg kan godt lide det hen overalt. Kom nu, så det godt nok. Godt vaske dine hænder. Det giver sådan her god lyd. Du skal også lige skylde en gang, men der skal nemlig også lige papir til sidst. Så sidder så meget hår her. Hvad fik du så meget hår med? Ja, det er sådan godt. Så dag. Så er jeg klar ud. Og der var sådan en hårkage der. Det er bare slendehår. Det kan jeg ikke. Det er hår og træ. Det er altså lige way. Hvem har sat det der? Det var fint, man ved det fint. Ja, Lars, der var jeg glæder mig til at se, hvad jeg er en kejlegruppe, faktisk. Nej, bare så lav her. Du har så lækker stor kage over det hele, den her. Nej, det må nok lige gøre. Jeg bliver der hårdt igen. Jeg fælder bare. Jeg fælder bare. Man går plante. Kom nu, gør mig det mere, du ved det. Det går så ikke ud igen. Kom nu, Du håber jo. Og så jeg har taget sådan en ny. Nu fylder du. Den er den, der smidt ud bagefter. Den er helt ny. Du kan klippe ud med en helt ny. Den koster 20 kroner. Kom nu, selv. Du synes, du bliver med hården, ikke? Det er ikke skidt. Ja, det er ikke lige meget. Ja, det får vi se. Det er ikke lige meget. Gør hvad drengen siger. Så vokser håret ikke ud bagefter. Kom nu bare. Det ville være smart, hvis det ikke vokser ud bagefter. Man ved ikke, hvilken vej rummet går. Det er Det ligegyldigt. går den der vej, men det er forskelligt, fordi det drejer sig om, at det er så ringe. Det er så ligegyldigt. Kom nu. Det var med at sige, hvor irriterer dig. Det er sygt. Sygt ikke noget. Og det lyder sådan noget, man ikke kan gøre. At det hænger så nærmest fast. Det er der over meningen. Yes, vi er dømt. Jeg kan ikke gøre det, altså. Gør sådan her, Asman, gør sådan her, hvad fanden laver du? Gør sådan her, ikke, altså. Men det er fordi, det er som om, det klister. Prøv at give mig den. Gør det. Skrav dog til, menneske. Gør sådan her. Det gør han også. Gør det noget, Må jeg lige prøve noget, Asman? Seriøst, må jeg lige prøve noget? De værste kroge væk, ikke? Og så lige sådan kæft, ikke? Så bare han står til den der i væggen. Seriøst. Ja, det kunne jeg altså. Hold kæft. Det er han klart. Det er sygt. Svart står bare så med det ledeste smil derovre i hjørnet. Skal jeg ikke lige prøve, Martin? Skal vi prøve, Martin? Du siger, hvordan det ser ud. Så vi prøve noget. Husk at zoome, Martin. Skal vi zoome i det? Zoom ind på ægget, kom nu. Ind på ægget, okay. Du er bare kinderægget. Plus med takke. Jeg står på kameraet. Det er godt, mand. Martin, der er plus på takke. Du sætter den på pause. Fordi du har Han pauser den. Kom op foran. Jeg vil gerne have noget. Stop for lyset, tryk op ad igen. Jeg sov faldet. Jeg var fandme også træt derovre. Min mor hun sagde, nu skal du stille mobilen, så du vågner op, ikke? Så vågner jeg op til mobilen, der skulle i gang med at blive stillet. Jeg nåede ikke at trykke OK. Jeg stod sådan, der skulle så væk med klokken 9. Så er det irriterende. Klokken 11, der ser det. Okay. Skulle I ikke først have tog klokken 11? Jo. Noget last i. Det er tændende. Det var lige, før jeg troede, Det er til nedstationen her den. Ja, men kunne være god nok. Det er fordi, jeg er sådan en stylist, ikke? Jo, det er sådan mit erhverv. Hvorfor vil jeg finde en saks for det? Og for så meget over i gang. Det smager. Det der, det er sgu ikke forvejen. Det er sådan noget, Det er vildt. Okay. Det er roden, tror jeg. Ej, det er sådan noget hud, sådan noget lortehud, der aldrig blevet set i solen før. Det skal det bare ikke nu. Men første gang mit æg ser solen. Ja, Siden jeg blev født, ikke? Siden du blev født. Ja, jeg blev født med en mange. De går Jensen på flyet. Nå, Martin. Nogle børn, der følger mig. Skal du komme herover og kommentere? Skal jeg kommentere på det? Kan jeg bære en kommentar? Ja, så skal jeg lige op på den. Christian har nu valgt at få hele år fjernet. Ja. Og det er bare sådan lidt over. Asbjørn, du har været fjernet det meste af det, og så nu afslutter fysisk-værket. Ja. Det tror jeg sgu ikke. Du kan se den flotte pind her. Og Christian han kan så komme ud af huset, så er han helt menneske. Ja. Og det glæder mig til, Christian. Er det noget, de kunne finde på et Jackass, eller hvad? Helt sikkert. Det glæder så meget. Okay. Hvad synes du om hans beslutning? Jeg synes, at det er modigt. Men det er også meget bombastisk. Men også bombastisk. Det skal vi i hvert fald kigge på. Men
Sådan er Christian, ikke? Hvor er vi henne lige nu? Hvor vil han? Vi er hos Asbjørn. Ja, Asbjørn. Og op ovenpå på hans badeværelse. Okay. Okay, det vil jeg gerne have med. Så altså, at blive klippet helt skaldet fra en skala til 1 til 10, hvad vil du give den der? Resultat? I sindssyghed? Ja, hvad I sindssyget, ja, der vil jeg give en klar 10'er. Og hvad så med resultater? Det der er så effektivt. Det så godt ud, det sker rigtig godt. Så jeg giver ham... Hvis jeg så skyldes noget mere, ikke sådan en. Får en 7. Har nogle pletter? En 7. Det er ikke så godt. En 7? Ja. Så det der, hvad kan det der vide? Det vil jeg sige, en 7, det er lige øjet. Det gør du ikke. 7 lige op. Det er dejligt. Hvad, ligner det ikke lidt en person, der har fået kræft? Leukemi, en sjælden kræftsygdom. Og Det er ikke det. hvad? Psoriasis, eller sådan noget. Og så ligner det... Det er dem, du her står frem. Det ligner lidt overfald af en der. Lige... Godt. Okay. Det er lidt nazistisk måske. Det er... Der hvor der sidder sådan lidt nazist-tegn på en trøje. Ja, altså vi... Bare en Hitler-uniform. Snake, han ser dig til. Det er sådan en næstegn her. Så jeg kan tro, du jeg skal se dig. Det ser mig ikke. Du skal jo ikke prøve at der er sådan en pose over hovedet. Det er sådan et spørgsmålstegn. Hvis det er ikke, man. Men det er bare slå Rex. Og skal bare arbejde. Ja, 14 minutter. 14? Nej, jeg skal bare arbejde. Ikke mere eller mindre. Skal stadig. Nej, skal jeg se det der. Skal I se, at det der hud, der var i det sådan Hud. Ingen med sammen. Så bare sluk den. Synes det begynder at blive... Blødsum. Blødsum. Hvad står der her? Det kan være bedre. Det begynder at gøre blødt. Løb til sit hoved eller noget? Det føles ikke effektivt med. Det er snublet. Hvordan går skyld? Hvordan skyld hovedet? Skal du hovedet? Dit hoved, Så er der vand med mit hoved. Nej, rejs nu. Nej, det er lidt givet. Skal I prøve at skylle hovedet? Du kan ikke mærke, hvad du vil gå. Skyld hovedet! Ja, så er du skylle hovedet. For waterboy. Waterboy. Vandvejen. Det er der ikke. Op og skylle det hoved. Ej, det kommer vand på. Vil du få et spand med vand? Du var i Jon, han ikke kan få lov til at grine noget. Ja, på nederen. Hvor er han? Sæt på den. Jeg tror, der er på vej til arbejde. Så er han død. Ja, nu må han være bare at arbejde. Det giver en god lyd, der. Ja, det der. Gør det nice. Okay. Det skal gøre det for. Det skal gå ondt, man. Det skal gå ondt, for det går godt. Det skal gå ondt for det godt. Ja, prøv at tage til Harvik. Christian, nu skyller du det hoved, så vi ser meget hårdt ryger af. Ja, nemlig. Nu? Det sidder noget hårdt. Ja, han er lige en god stil. Det kan endnu bedre, hvis du skyller det hoved. Ja, det skal skylle mit hoved. Ja, dit hoved. Hovedet. Det er til mit hoved. Kom nu, dit hoved. Har I læst Muldvarmen, der vil vide, hvem der er Lars Norsk? Ja, det er god. Det skal ordentligt til. Det er god. Skal sådan her. Der er lidt. Ja, det er lidt. Vi tager sådan en tegne. Alle har læst. Det er jo stadig, tror jeg. Det har verdensberømt. Det er overhovedet god. Hvad gør man så? Filmer dine øjne, altså. Seriøst? Ja. Vi gør det ikke godt. Nu filmer dig. Filmer jeg mig selv lidt? Det gør. Filmer jeg ikke sig selv? Nej, det gør. Det var en sgu da. Nej, det var monitor. Ja, det er skærmen. Det var en monitor. Det er mærkeligt. Prøv at gå væk. Der var hår i her, mand. Shit, så er vi ikke sammen færdig her. Skyld nu det hoved. Jeg skyller det hoved. Så er jeg stoppet. Recording. Det er ikke ofte jeg sitter og tenker på dette her, men bare tenk deg om, hvem er det du egentlig er? Du er bare et menneske som er skapt av din far og mor, akkurat som en liten blom som er skapt av sitt jord.